Hvad I har fundet ud af. Nu har I jo gået rundt her på messen i flere dage og kigget på et hav af autocamper. Er I kommet frem til noget, der er brugbart? Det er vi. Der er faktisk flere brugbare vogne under 3,5 tons. Og det havde vi slet ikke forventet at finde. Og slet ikke 6 meter vogne. Det her det er så ikke en 6 meter, men den har en god restlast. Du putter 580 kilo i den, når du har købt den. Så jo, det synes jeg, det er. Og så en fuld integreret, det har slet ikke drømt om, man kunne finde. Slet ikke. Fordi jeg synes, de sidste år, da vi har gået og kigget, så har de fuld integreret ligget over vægtgrænsen, eller du har i hvert fald været så tæt på, at du ikke kunne have andet end badebukser og 50 liter vand med. Ja. Hvordan med altså selve indretningen i den her, I står for? Jeg har fornemmer lidt, I falder lidt for den. Ja, men det har vi også. Jeg vil sige, køkkenbordet er lidt lille, men så har den jo en klap der, du kan slå ud. Jeg ved så godt, at så spærrer du døren for at komme ind og ud. Men du har jo altså også en dør mere. Ja. Badeværelset, det er fint. Der er bruser for sig, der er toilet for sig. Godt nok i det samme rum, men du står ikke oven i bruseren, når du er inde på toilettet eller ved håndvasken. Så du kommer ind til et tørt gulv. Ja. Den er nem at komme op i sengene. Og den har et godt bagagerum. Ja. Men bilen har også nogle minuser, vil jeg sige. Hvis du har to børn med, der skal sidde i sikkerhedssele, så sidder de faktisk med benet op på sædet. Det vil sige, at du skal huske at have deres sko af. Ja, ja. Og det er jo nogle lyse sæder. Selve indgangen er smal. Og det er jo så også en af de ting, vi har lagt mærke til. Der er begyndt at komme brede døre, men den er også høj. Hvis man kigger på, hvor højt det første trin er. Hvis den kører ud hernede, så bliver det et højt trin. Ja, så den har også minuser. Plusser og minuser. Plusser og minuser. Ja. Så man kan sige, det er egentlig konklusionen er, man kan få en rimelig god, man kan få en god fuldintegreret på 3,5 tons. Ja. Men lige den vogn her har også nogle minuser. Det har den. Ja. Men jeg tror ikke på, at vi vil finde en vogn, hvor man slet ikke skal gå på kompromis. Nej, det er nok rigtigt. Så det er det der med at finde ud af, hvad der er vigtigst for en selv. Ja. Hymer har jo faktisk flere valgmuligheder inden for de helintegrerede, fuldintegrerede, som kan køres helt fint på 3,5 tons, med, som man kan se på forruden, med op til 600 kilo lasteevne. Så det er jo en god udvikling. Men vi har andre, vi meget gerne vil lige nej, vise det. Ja. Ja, det ja, har det vil vi meget der gerne er nogen, se. Vi hellere ja. End den her, hvis ja. Vi skal. Ja, okay. Der er nogen, du hellere vil. Ja. Okay, jamen, det synes jeg jo er dejligt, at der, I har hver sin mening. Skal vi gå over og kigge ja, på de andre? Vi. Ja, gør vi lige. Vi er på besøg hos Niels Brændekilde, som forhandler Pilote og Francia i Danmark. Hej. Hej. Goddag. Ja, ja. Hej. Ja, det var godt. Ja, hvad så? Og du? Ja, det har vi da. Nu har vi fået lidt at spise, og så kan vi klare lidt igen. Ja. Ja. Ja, lad os se den bil der. Det var lidt spændende. Den lette bil. Den lette bil, ja. Den lette bil. Er det den vej? Ja, den ja. Vej. Den lette bil. Det er så den, der står her. Ja. Det er den med to enkeltsenge. Okay. Og så her den el til sidst. Og det betyder, at det er at lave garage. Og så ja. Kan den få os med H også. Det vil sige T72 GDL er lav, og H så den høj. Ja. Det er den samme pris. Så skal vi se? Ja, lad os det. Nu er vi ude foran her, hvor vi har de to pilotsæder ja. Og et bord her, som kan køres frem og tilbage og til siden. Og så har vi tv-skab her, så man kan trække vinde. Eller skab. Ja, det holder jeg.
Og køleskab, det er Tedford. Vi er vant til at sige Stomatic, men det her er Tedford. Og det her oppe, det er frostboksen. Det er på 145 liter, fordi det her nede, det er også køleskab. En skuffe til at sætte... Bajerne i. Ja, det her er sodavand. Nå, okay. Det er fint. Det er rigtig flot. Jeg kan også godt lide, at de er gået over til enkeltvask i stedet for dobbeltvask. Jamen, det er kun lige den her. Ja, det er kun den her. Ja, okay. Men du har mere bordplads her, ja, end du har der, når du har de dobbeltvaske. Ja, det har man. Ja. Ej, der er relativt fin bordplads i den her. Ja, det synes jeg. Det er okay. Det er det i hvert fald. Det er godkendt. Tak for nu. Kom godt hjem. Jo, tak. Og god arbejdsløs til dig. Ja. Yeah. Og det var så en Francia, som I også viste mig. Ja. Det er også en rigtig god vogn. Ja. Mange fine detaljer. Ja. Og en letvægter. Og en letvægter, ja. Den blev gjort meget lettere, den vogn her. Ja. Så en rigtig god vogn. Men, og der er så også mange valgmuligheder, både med stof og stil og hvad det ellers er, ikke også? Ja. Men jeg tror også, at jeg er kommet til den konklusion, at jeg ikke fandt drømmebilen, men jeg fandt mange gode bud på. Men jeg siger, nu har vi gået rundt nogle dage, og jeg synes, at man har mange indtryk i sit hoved. Du kan ikke blive ved med at skille bilerne ad. Så på en 3-4 dage der, med så mange biler, så finder du ikke ud af det. Altså man kan sige, at man opdager, hvad der rører sig og hvad der er. Ja. Og så skal man faktisk tage alle de indtryk med hjem og bearbejde dem. Ja. Og få sat dem op i sin egen tjekliste og måske studere sådan lidt nærmere de tekniske detaljer og hvad man egentlig lægger vægt på. Er det sådan noget af den stil? Jamen jeg har også have brosyrerne med hjem og sidde og bladre i dem, og hvor du ligesom kan sige, det var den havde den indretning. Fordi det kan man heller ikke huske, når man kommer hjem. Altså, hvad var det lige, den havde, og hvad var det, den anden havde som plusser og minus? Du kan ikke rumme mere op i hovedet nu. Vi kan i hvert fald ikke. Nej. Slet ikke. Så men vi tror, vi har set det har været spændende, det har været godt, ja, og jeg gjorde det gerne igen. Ja, jamen, det var da dejligt. Jeg synes, det var rigtig hyggeligt at have med. Jeg synes, det var godt at få nogle brugerinput på, hvad det er, man skal kigge efter. Og det var rigtig dejligt. Tak skal I have. Ja. Selv tak skal I have. Jamen, vi mødes nok en anden dag. Ja, det gør vi. Tak for du. Jo, tak. Hej. Og god messe. Jo, tak.